Hej sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave et skildpaddebur. Okay, sådan her ser mit skildpaddebur ud. Så rejve af, nu vil jeg kalde det. Jeg har selv lavet kassen. Og den er lavet ud af træ, og så har jeg malet den. Men når sort ser, så er det bedre ud. Så har jeg lavet låg, så min hund ikke kan komme op og tage min skildpadde. Så er det deres vand, som jeg også skal have skiftet. Og så lad os se, om jeg skal den her i rykket derhen. De rykker selv deres fugle. Jeg sætter den helt ind til væggen. De rykker den selv helt. Det er ret vildt. Det kan det. Og hvis min stemme lyder lidt her, så er det fordi, jeg er lidt forkølet. Men det skal ikke tage af. Jeg håber ikke, det gør noget. Men nu er det egentlig det, at vi skal få kassen ud udenfor. Og så skal vi have taget alle tingene ud derfra. Jeg tager lige skildpadderne hen i en boks, jeg har. Her er den her boks. Jeg kan se. Så tager jeg dem hen i den, og så, ja, så tager jeg boksen ud, og så ser vi, når jeg har taget boksen ud. Kom her, lille ven. Der er det Ip. Det er den ene. Hvor er lige så forsigtigt, den er. Så har vi Kai. Han er min ældste skildpadde. Han er 3 år. Og jeg ved ikke, hvilken køn de er endnu. Det kan man først se, når det bliver lidt ældre. Det her. Der er græsstrå i munden. Og ja, så skal jeg bare kassen udenfor. Vi ses, når jeg har gjort det. Og nu har jeg lige fået kassen udenfor, som I kan se. Hej, Gebert. Ja, yeah, hej. Og nu skal jeg egentlig bare til at fjerne tingene herfra. Det er bare her ved siden af. Så er huset væk. Så ja. Yeah. Ses bare, når jeg har gjort det. Okay, nu er jeg rykket indenfor igen, og jeg er blevet færdig med kassen, som der står herhenne. Det viser jeg dem lidt. Blevet færdig med den. Jeg har tømt den. Det er sådan bare det, jeg har gjort. Og nu skal vi til at fylde bunddæk i. Hvor er det her? Skildpadde, eller altså. Jeg ved ikke, om det kan se, hvad det hedder. Men ja, det bruger jeg, det er virkelig godt. Det kan man få i Plantorama. Og det kan man også få det her. Eller fra Tina, så kan man også få begge dele. Og det er også virkelig godt. Det bruger vi også, og grunden til, at jeg bruger begge eller to ting, det er den ene side, der har jeg der, hvor de sover i, det her, og det er det, som bevæger sig rundt i, det er det der, fordi jeg kan godt lide, at der kommer lidt, lidt variation, så de får lidt anderledes terræn at gå i, så de også får lidt stærkere musk, eller klør, som der beregner til lidt af hvert. Bare det en ting, med babyskildpadder aldrig bruge sand. De kan sætte sig i øjnene og skade deres øjne. Det er bare det, så jeg ved det ikke. Men nu skal vi i gang med at, så skal vi i gang med at fylde kassen med det her bunddag. Så lad os komme i gang med det. Så lad os gå i gang med at fylde kassen. Så i den ene side, hvor der skal være lys, det her herinde, der fylder jeg det her i. Så lad os åbne det. Er det nok? Ja. Og så fordeler vi bare det her ud, så det bliver til sådan et fast, stabilt bundlag her. Og så er det sådan altså, halvt. Og det kan de jo også grave sig noget i. Og der skal være et pænt lag, bundlag, fordi at, at så kan de bedre grave sig ned. Jeg ved ikke, hvor godt I kan se det, fordi det er sådan helt sort, sådan det der står. Eller mørkt, så er det. Så har vi andet. Det her har været gode rester af det her. Håber vi, det er nok. Så har vi fyldt bundlag på kameraet. Så der er det her i den ene side, og det her i den anden side.
Så ja, det. Så skal vi have i gang med at indrette det, og så skal vi sætte skildpadden ned igen. Så. Altså, så lad os fylde ting i. Det første, vi starter med, det er det her skjul her. Det, hvad han er, så tænker jeg. Her, så. Står det stabilt, så kan de få lov til at rykke rundt med det. Først nu er det hen i den her side, men jeg kunne godt tænke mig sådan ændre, så de skal ud og opdage. Fordi det er der skal være en skildpadde. Så her sætter vi en sten der. Og så er der deres varmesten, som er stadig varm. Så den sætter vi henne der, hvor varme spottet er. Og så sætter vi deres foderspand her. Så de der sådan. Så der kan sådan håndaftryk i, så far det gør sådan her, ikke? Så tager vi den næste ting. Så en anden sten. Den kan vi, ja, så kan vi sætte her. Og så der er også calcium ting, jeg skal købe den nye en, prøv at se, hvor vi skal den her. Den får jeg købt i morgen. Og så skal jeg lige have ordnet deres vandskål, og så, ja. Og så, ja, så er det egentlig bare det. Og så deres bur, så er det færdiggjort. Huset fik alt på. Der er stemlyset. Så er der lys, som I kan se her ude siden. Men så lad os lige få skildpadden her. Se hvordan de har det. De har det fint. Så kan vi sætte dem i ja, en af gangen. Og det gør det bare så simpelt, at jeg tager noget op sådan her. Og så tager jeg den første. Nej, Ip hedder han. Nede i hans nye hjem. Tager vi. Og så er Kai. Der er det Kai. Og så tager vi Grete her. Stadig har græs i munden. Så er det egentlig færdigt. Så